Yes, mine damer og herrer, velkommen til Gorkio, 5460 meter. Og fordi vi starter hernede, hernede ser vi den tredje af Gorkio Lakes. Og hvad kan man så opleve på sådan en dag som i dag, hvor klokken er kvart? Man kan se en fugl blandt, hvor klokken er kvart i ingenting. Man kan opleve det her. Værsgo. Mount Everest. Pænt tæt på. Første dag i 15 dage er der ingen skyer. Og skal vi lige lade den glide en gang? Ups. Så står man altså lige her med den i det hele. Og ellers er der alle de andre berømtheder som Chola og Nuptse og hvad de nu ellers hedder, alle de berømte fætre. Men der er ikke andet at sige til, at det her det er et af de mest spektakulære syn, jeg har set de sidste 12 måneder. Hvad sker der, lille pyphans? Du skal flyve hjem til Danmark, det er snart jul. Vi skal tage hjem. Og herover kommer bjergkæden, som omgiver Gorkio. Og som spejlreflekser sig selv i vandet. Men føj, hvor var det hårdt at gå op. Skal vi slutte med snapshot af hvad vi kom fra Everest, inden den går i med Nupse og den anden fætter ved siden af. Det her det bliver ikke meget bedre.